kort tid siden annoncerede den grønlandske råstof- og udenrigsminister Hans Eliasen nyheden om et større oliefund i Grønland. Nunattakitaani uanga namminerlunga. Akuersissut atjiorpara. Uliasiorqatigillu kanadamiu. Suleqatigilernnissaat qilanaaqalugu. Imaasinnaasor maannakkorpia nisigisarput namminiilivinnissattinnut takussutissaasoq siulleq. Nunatta isuusutaai inguatta bissaqaat. Sådan lød det fra den grønlandske Det røg på Grønlands TV for en halv time siden. Alle nyhedsmedier har taget den. Selvom det grønlandske landsstyre for nylig besluttede at skrinlægge fremtidige olieprojekter og endvidere har tilsluttet sig Paris-aftalen, så mener Hans Eliasen ikke, at der er noget til hinder for at udvinde olien i dette fund, fordi tilladelsen blev givet tilbage i 2017. Vi skal have to år så hurtigt som muligt, der skal vi lukke. Nyheden er blevet mod. Danmark har jo sat en slutdato på vores olieproduktion i 2050, hvor vi gerne vil være CO2-neutrale. Vi er også medunderskrivere af Paris-aftalen, så spørgsmålet er, om det er nu, vi skal lave en stor satsning på fossile brændstoffer. Jeg er gået til valg på nogle markante klimamål, og de løfter har ikke tænkt mig at svigte. På få steder er klimaforandringer desværre tydeligere end i Grønland. Så jeg håber virkelig, at grønlænderne lige vil overveje en ekstra gang, om det ikke er naturen og isen frem for et olieeventyr, der er Grønlands virkelige afsøg. Statsministeren virker. Hvem det der? Ja. Jamen, Jens, jeg synes jo, at vi havde et ret godt samarbejde, dengang du var landsstyreformand, og jeg var statsminister. Og jeg tror ikke, at du interesserer dig så meget for, hvad jeg har sagt eller ikke sagt i nævnet om en eller anden russer. Det er fuldstændig korrekt. Men jeg har ikke tillid til, at du vil det grønlandske folks bedste. Ønsker du virkelig, at dine børn skal vokse op i en verden, hvor isen smelter hurtigere og hurtigere, og hvor planeten til sidst ikke kan brødføde sig selv på grund af klimaforandringer? Det er sjovt, som din argumentation kredser om at give mig dårlig samvittighed. Ved du, hvad det er for en verden, vi lever i Grønland? Den verden, hvor man kan være tvunget til at vælge imellem sin grønlandske identitet eller få en uddannelse. En verden, hvor hele magtapparatet er opbygget af danskere. Hvis vi ikke taler jeres sprog, eller tænker jeres tanker, eller indretter vores samfund ligesom jeres, så har vi ligesom ingen muligheder for at komme nogen vegne. Og nu har vi endelig fundet noget i vores egen undergrund af så stor værdi, at det reelt ville kunne gøre os selvstændige. Men så kommer I og København fortæller os, at vi ikke må pumpe det op, fordi det er godt for det klima, I dybest set selv er ødelagt. Og pludselig er det Grønland, der skal betale for vestens forurening gennem de seneste 200 år. Synes du ikke, vi allerede betaler den pris? Som at give hver eneste nulevende grønlænder 17,8 millioner kroner. Ja, men det er jo også penge, der skal bruges til at finansiere vores selvstændighed. Men hvad vil I så gøre, når olien slipper op? Og hele verden kører i elbiler. Da aftalen blev lavet i 2009, valgte man jo netop, at Grønland og Danmark skulle forhandle om det, fordi Grønland heller ikke var parat til at kappe båndet til Danmark. Men det er vi jo så nu. Det er dit parti, Hans. Selvstændighed er jo ikke din regeringens officielle politik. Jeg ved godt, der er røster i Grønland, der mener, at Danmark har behandlet jer rigtig dårligt, og at de kæmper for at afkolonisere jer. Men jeg kan så fortælle, at der er medlemmer af det danske Folketing, som på ingen måde er enige, og dem repræsenterer jeg også. Ja, men vi er jo ikke en teenager, som beder om lov til at flytte hjemmefra. Vi er flyttet. Nu skal I jo bare vise, at I har tiltro til, at vi også kan klare os selv. Men det kan I jo ikke. Hvad vil der ske, hvis vi trækker os ud i morgen? Det er ikke nogen hemmelighed, at det meste af jeres offentlige forvaltning er noget, som Danmark leverer. Jamen, det er jo den måde, Danmark fastholder os i et afhængighedsforhold på. Du simpelthen holde op. Behøver jeg at nævne, hvor mange politiske skandaler, der har været i Grønland gennem årene? Embedsmisbrug, nepotisme, korruption. Det er vi ved at styre på nu. Og det er jo ikke nødvendigvis sådan, at vi skal bruge danske løsninger til grønlandske problemer. Fint. Skal vi så bare sige, at vi tales ved, når I har fået styr på selvmordsprocenten, alkoholmisbruget og det udbredte seksuelle misbrug? Jeg bliver nødt til at sige, at i dag handler det om olien, så skal vi prøve at holde fokus. Jo, lad os gøre det. Ved du, hvem jeg danser med på jeres vegne? USA, Rusland, Kina. Men vi har jo ikke de samme problemer med Kina, som I har. Nej, men det er fordi, du er så naiv, Hans. I sidder på en ø på størrelse med hele Vesteuropa, og I er knap lige så mange, som der er indbyggere i Vejle. Hvad er det, du godt kunne tænke dig? At blive et selvstændigt arktisk Bahrain? I ender jo som en kastebold mellem amerikanerne og kineserne. De æder jer levende, og de er da bedøvende ligeglade med, om I er et oprindeligt folk. Det er jo selvstyre! Ja, på grund af en lov vedtaget af det danske Folketing. Og ultimativt kan den lov laves om.
Hvis du så er gået ringe, vi bare